Hotel med Vejle, der går vi op i at være meget inspirerende, og vi går op i at have varer i høj kvalitet. Vi har alt lige fra skoletasker til kufferter til herremapper og til de fineste dametasker. Vi har jo alt lige fra den første dåbsgave til man starter i vuggestue, til man skal i børnehave og til man starter i skole. Og til de lidt større børn, der har vi blandt andet Fjeldræven, som er super populært lige nu. Her i vores rejseafdeling, der har vi alt til rejser, både hvis man er til hardcase-kufferterne, eller hvis man er til det lidt mere sporty, som man også kan have på ryggen. Her i vores herreafdeling, der har vi mange lækre skinprodukter fra både danske og udenlandske mærker til den kvalitetsbevidste mand. Sidst men ikke mindst har vi vores store dameafdeling, hvor vi både har de hurtige modetasker og designklassikerne, som vi kender og elsker. På vores hjemmeside helm.nu, der kan du se det fulde udvalg af vores tasker. Man kan gerne ind i butikken og sige hej til mig og mine kollegaer, så hjælper vi dig gerne med at finde det helt rigtigt til dig.